Altså, Lova blev født døv. Sådan her. Og så fik hun indopereret 2 cochlea-implantater, da hun var 11 måneder gammel. Som jo gør det muligt for en døv person at komme til at høre igen. Børn med cochlear implant skal jo lære at bruge deres hørelse og skal lære at få det her sprog, og det kræver en indsats. Det kommer ikke nødvendigvis bare af sig selv. Det er et høreapparat. Hvad gør det? Det gør, at jeg kan høre. Så det handlede rigtig meget om at præsentere hende for lyde og ord og tale og altså på alle mulige måder, simpelthen. Ja, det som vi gør naturligt, men bare i ekstra grad og i større doser, end man normalt vil gøre. Så har jeg lavet den her kjole. I Danmark der tilbyder vi faktisk ikke noget specialiseret optræning til børn, som får et cochlear implant. Eller det vil sige, at børnene får kun tilbudt 1 års optræning, efter de får deres cochlear implant. Og i andre lande, som Australien og England, der er der nogle specialiserede optræningsforløb, som er mange flere år. Hvor er min nål? Ja. Og når man slipper børnene i Danmark allerede efter et år, så svigter man, hvad kan man sige, den optimale sprogindlæring. Og så kommer det til at ligge hos den enkelte familie og det enkelte barn i forhold til, hvad for nogle ressourcer har barnet med sig, og hvad for nogle ressourcer har familien med sig og sådan noget. Og så bliver det lige pludselig sådan mere et lotteri, hvilke børn, der måske kommer til at klare sig bedst. Sådan. Men hvad gør du så, når nogen skal have den på rigtigt? Så tager jeg det her ud, og så tager jeg den af, og så de kan få den på. Jamen, Lova har jo et liv i dag, som svarer til at være normalt hørende. Hun er ikke normalt hørende, og hun har udfordringer. Og det er selvfølgelig vigtigt at huske på, at det jo ikke er sådan en mirakelkur, men hun lever et liv, som er funktionelt som en hørende.